Denne historie hedder De 3 venner på eventyr. Nu starter vi historien. Nu er det min tur til at præsentere mig selv. Hej, jeg hedder Tykbasse. Det er så din tur nu, Potty. Okay. Hej, jeg hedder Potty. Hej, jeg hedder Salami. Nu skal jeg skide. Nu skal de 3 venner til discofest på deres skole. Og Tykbasse er virkelig god til at breakdance. Puff! Au, du skubbede mig! Nej, jeg gjorde! Og de vil aldrig være venner mere igen. Undtagen Tykbasse. For han breakdancede.